Til jer, der bygger hjem her. Jeg vil sige det meget klart. I en vigtig del af det, vi føler, det er noget, vi viser. Tak, fordi I er her. Til Danmark for at stå sammen med os. Alle jer, der er her i København, lige så langt. Fordi det, vi udsættes for, kan ikke kaldes andet for Grønland. Og det er jo ikke bare lidt. Vi skal byde